Vi gik langs grøftekante. Du står i en portal. En portal til jernalderen. Hånd i hånd. Når mørket takler mig, så griber du min hånd og tager mig rundt om solen. Og så var der faktisk også en mand med i graven, som ikke havde nogen gravgaver. Og det kunne vi jo nok tolke som, at det var en træl eller en tjener, som var blevet lagt ned sammen med den her meget, meget betydningsfulde dame.